Hej og velkommen til TDK. I dag spiller vi på den her server, hvor vi har fået nogle venner til at stå op på række her, bare lige for at vise den. Og her står der noget om ejeren. I kan bare trykke pause på videoen, hvis I vil læse det. Og her er de vigtige ops. Og der er mig og mine biner. Ja. Og mig og mine biner, fordi vi filmer. Og her er reglerne. Dem kan vi gå langt på. Jeg putter et link til serveren, eller IP'en, i bunden. Men nu tror jeg bare, jeg vil gå en tur i banen med owneren. Kom, Ralf. Og de har lavet et nyt spawn, så. Hvad er det serveren hedder, Rasmus? Endercraft. Endercraft, okay. Det herovre, det har mig og Andreas bygget. Men det kommer I nok til at se i en anden video. Så det er rimelig fedt, synes jeg. Og der er publikum på, fordi de er så interesseret. Og så, hvad så? Hvor lang tid du har haft serveren, Rasmus? Den er sikkert 2-3 dage. 2-3 dage? Den er faktisk serveren var helt fuld i dag, så den er blevet rimelig. Det her har mig og Andreas bygget, så vi er ikke altid destruktive, vi er også nogle gange konstruktive. Se, brusebad. Og toilet. Og okay, ja. Men jeg tror, vi kommer til at lave nogle videoer på den her server. Det regner jeg med, hvis vi får lov til det, og ja. Det bliver hyggeligt. Vi ses.